Hvis jeg kun skulle se én forestilling på Copenhagen Stage, ville jeg gense The Supreme Gentleman. Den er et forsøg på at prøve at forstå, hvad der ellers sker, når mænd mødes i digitale fællesskaber verden over, for at bekræfte hinanden i deres had mod kvinder. Den giver en stemme til ham, vi ikke har lyst til at have en. Det er en monologforestilling, skrevet af Nanna Cecilie Bang, og her fremført af Mathias Skov Rabeck. Hvis jeg skulle tage nogen med ind og se den her forestilling, ville jeg nok tage hele BT's kommentarfelt på Facebook med. Jeg glæder mig i hvert fald til at gense forestillingen, og jeg håber også, at I har lyst til at se med.